Jeg er ved at strikke en triati. Jeg har lavet de 2 bånd af trekanter, så nu skal jeg til at strikke skulderen, det øverste af ærmet. Jeg starter i den ene side, og så samler jeg masker op langs det ene bånd på ydersiden, og kommer over på den anden side, hvor jeg så strikker den anden trekant, som er den anden skulder, eller det øverste af ærmet. For at illustrere, hvad det er, der skal strikkes på, så har jeg lavet en trekant her, for at vise, at det faktisk er sådan en trekant her, der skal strikkes. Så i princippet kunne man godt bare strikke en trekant, og så sy den på begge sider her. Men fordi jeg ikke er så vild med at sy, så samler jeg simpelthen masker op i begge sider her. Og så strikker jeg den her trekant frem og tilbage, og tager en maske med fra hver side. Og så fungerer den her tråd, som er brugt til at samle masker op med, den kommer til at fungere som den tråd, der bliver syet sammen med. Jeg starter med at samle masker op fra retsiden. Jeg har retsiden liggende opad på begge mine trekantbånd. Og så starter jeg på trekant nummer 6, hvor jeg så skal samle masker op. Først op til spidsen, og så fra spidsen og ned på nummer 11. Så som der står i opskriften, så skal den første i spidsen den skal ikke tages med. Så jeg starter med at strikke den første maske op ud for samlingen på de foregående trekanter. Og så sætter jeg lige sådan en markør på her. Jeg kan godt lide at bruge det her båndgarn. Det er så rart at sidde med. Og så strikker jeg ellers op de 33 masker, som jeg nu skal have på min. Jeg klipper bare lidt i videoen, så du ikke skal sidde og kigge på, at jeg samler alle de her masker op. Nu har jeg så fået samlet mine 33 masker op over på trekant nummer 6. Så fortsætter jeg over på nummer 11 her, og strikker op i den første maske i spidsen. Og så, som der står i opskriften, så skal jeg lige markere mellemrummet imellem her, mellem de 2 masker. Så sæt en markør efter den første maske, der er samlet op. Og så fortsætter jeg ellers med at strikke masker op. Stadigvæk på retsiden og i forlængelse af de masker, der er i forvejen. På samme måde strikker jeg lige dem her op. Nu har jeg så fået samlet masker op på den 11. trekant. Og der er 33 masker her, så den første maske og så markøren, og så 32 bagefter. Og den 34. det er jo faktisk den, der er nede i spidsen her, men den springer jeg over i den her omgang. Nu skal det hele vendes, fordi den første pind, som skal strikkes fra vrangsiden. Og så når der er vendt, så skal man bryde garnet. Men nu gør jeg det bare lige inden, fordi det er underordnet, om det er før eller efter. Jeg bryder garnet og lægger det lige kort til side. Så vender jeg det hele om, så jeg har vrangsiden ind imod mig. Og her er alle mine ender jo. Nu skal de her masker så flyttes tilbage igen, fordi den her trekant, den skal strikkes fra spidsen af, og så skal den strikkes frem og tilbage nedad. Så derfor skal vi have pindene til at vende op imod hinanden heroppe i spidsen. Så jeg flytter maskerne tilbage igen. Og grunden til, at jeg gør det på den her måde, det er simpelthen bare for, at der ikke skal være endnu flere ender at hæfte. Man kunne jo godt have brudt garnet op i spidsen. Men det er der ingen grund til. Så nu flytter jeg så 32 masker tilbage. Så har jeg fået flyttet mine 32 masker tilbage. Jeg har min markør her imellem de 2 masker. Og så skal jeg så starte med at strikke den første opstartspind. Og det er faktisk bare 2 masker, der skal strikkes. Og de skal strikkes ret. Det er faktisk den første maske i spidsen, eller begge de 2 første masker i spidserne, der skal strikkes. Og det er simpelthen for lige at starte op i bunden på den trekant. Så 2 ret. Sådan. Så er det lige fået fat, og det er fra vrangsiden af arbejdet. Så sådan her ligger det, og så starter man med opstartspinden, ved at den ligger med vrangsiden op imod sig.
Så vender jeg, og så er der retsiden opad. Og der er det jo så garn 2, som er den med farveforløb, jeg skal have strik med nu. Så tager jeg først den første maske løs af, med garnet bagved, holder lige fat i alle de her ender her. Og så strikker jeg 2 ret. Så har jeg faktisk 3 masker med nu, hvor jeg så har taget en ny maske med heroverfra. Så vender jeg, og skal strikke tilbage igen. Så tager jeg en maske løs af med garnet foran arbejdet, og så strikker jeg 3 masker. Så nu har jeg 4 masker med. Så vender jeg igen, og så skifter jeg til garn nummer 1. Der skal man tage enderne væk her, så man får det hele filter sammen. Og lige snurre dem sammen. Og så er jeg ved pind nummer 3, og her skal jeg så tage strik 2 masker sammen til sidst. Først tager jeg en maske løs af med garn bagved, strikker jeg en ret, strikker 2 drejeret sammen, og strikker en ret mere. Så vender jeg igen, tager en maske løs af med garnen foran, strikker en ret, strikker 2 drejeret sammen, og strikker en ret. Så vender jeg igen. Grunden til, at jeg strikker 2 masker sammen på hver tredje og hver fjerde pind, det er simpelthen fordi, at hvis jeg bare strikker frem og tilbage og tager en maske med fra hver side, så kommer der alt for mange masker i bunden af trekanten. Så det er simpelthen for at få den samlet, så den bliver lige så bred som de andre trekanter i bunden. Men jeg fortsætter. Så altså to pinde med hver af garn 1 og garn 2. Gifter jeg her. Tager en maske af med garnet bag ved arbejdet. Og man kan sådan begynde at fornemme, at der ligesom er en afstand over til, der hvor jeg skal have den nye maske med. Vender. Tager løs der i foran arbejdet. Og jeg ved jo, at den første, jeg har taget af på den anden pind, det er fra garn 1, så derfor ved jeg, at den skal strikkes, og jeg strikker den en ny med fra den anden side. Vender igen. Og skifter til garn 1. En maske løs af med garnet bagved. Og så strikker jeg så 3 ret, og så de 2 sidste på pinden her, de skal strikkes ret sammen, og så en ret. Vender jeg igen. Og nu er jeg så kommet til 8. pind. Tager en lys af med garn foran. Strikker ind til de sidste 2 masker her. Strikker dem ret sammen. Og strikker en ny maske med. Og nu kan man så begynde, det kunne godt være, at den skulle have haft en lidt anden farve, men nu kan man så begynde at se spidsen på trekanten. Så har jeg lige fået strikket lidt mere på trekanten her på skulderen. Og så vil jeg lige vise de 4 pinde igen, som skal gentages på hele trekanten. Jeg starter med pind 1. Og der skal jeg bruge garn nummer 2. Og det er så den her med farveforløbet. Jeg starter med at tage den første maske løs af med garnet bagved. Og så strikker jeg ellers ret. Helt til jeg kommer over til den anden side. Og det er jo fint, når man strikker med 2 forskellige garn og 2 forskellige farver, og man kan se, hvor man er kommet til. Så jeg skal bare have en maske mere med
af dem, der er samlet op på den anden side, og den vil blive lidt løs her, men det skal jeg nok vise til sidst, hvordan man lige kan stramme det lidt op. Så er jeg kommet over, så vender jeg, så skal jeg til pind nummer 2. Og det er fra vrangsiden. Der tager jeg masken af med garnen foran og strikker ret. Og her har jeg jo taget den første maske løs af, så den er stadigvæk strikket med garn 1. Så den strikker jeg igen. Strammer lige lidt der. Og strikker en mere af dem, der er samlet op på trekanten. Så vender jeg igen. Så skal jeg så til pind nummer 3. Og det er med garn 1. Jeg tager den første maske løs af med garn bagved og strikker ret. Og det fortsætter jeg med, indtil jeg kommer over til de sidste 2. De sidste 2 masker her, dem strikker jeg drejet ret sammen. Og så strikker jeg den sidste maske med fra trekanten. Så vender jeg igen. Tager den første maske løs af med garn foran og strikker ret. Og det fortsætter jeg med, indtil jeg har 2 masker tilbage, dem der er strikket med i trekanten. Det er de 2, der sidder der. Så strikker jeg dem sammen. Og så tager en maske mere med. Det var de 4 pinde, og dem gentager jeg så forfra. Og fortsætter indtil jeg kommer ned i bunden. Og der vender jeg så lige tilbage og viser, at man lige kan stramme lidt op på den tråd der, eller det garn der er brugt til at samle masker op med. Så er jeg kommet ned i bunden af min første skuldertrekant. Jeg har fået de 2 bånd strikket sammen her, ved at have samlet masker op på begge sider og strikket frem og tilbage. Så nu er jeg sluttet med en pind nummer 2 i de 4 pinde, der er blevet gentaget hele vejen ned. Jeg har en maske på hver side af de opsamlede, som ikke skal strikkes. Det er simpelthen fordi, når der er blevet samlet op hele vejen rundt på trekantbåndet for neden, så er det bare en opsamlet maske, den her. Og jeg har klippet mit garn nummer 2, fordi det skal jeg ikke bruge mere lige nu. Så strikker jeg pinden hen her, strikker ret. Og det gør jeg helt over til den anden side, hvor jeg så skal til at samle masker op. Så har jeg fået strikket alle maskerne og kommet over til den sidste af de opsamlede masker. Og den tager jeg simpelthen bare løst af med garnet bagved. Jeg strammer lige lidt i den her til at samle maskerne op med. Så kan jeg begynde at samle masker op på ydersiden af trekantbåndet. Men inden jeg lige går i gang med at samle masker op på ydersiden af båndet her, så vil jeg lige vise det, jeg siger med, at det stykke garn, man har brugt til at samle masker op med her, det kan godt blive lidt løst, når man strikker frem og tilbage her. Og for mig, der er det ikke på højre side her, men på venstre side, der bliver den lidt løs, og jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor den gør det. Så kan jeg sådan lige stramme de her. Jeg kan sådan lige se, hvor de sidder henne. Så lige stramme dem lidt til. Det er jo simpelthen bare, som hvis man havde syet de her 2 trekanter sammen, så sidder den her tråd herinde. Så er det lige med at finde den rigtige. Der var den. Og så strammer jeg den lige lidt til. Så sådan kan man lige gøre det. Men nu fortsætter jeg med at strikke masker op. Jeg har taget den sidste af de opsamlede her, den har jeg taget løst af med garnet bagved. Og så samler jeg
Jeg skal have samlet 34 op på den første trekant her, som er trekant nummer 10. Starter i spidsen og strikker op. Og fordi det nu bliver strikket på den måde med, at man tager garn løst af, så er de her fine lænker her jo lige til at strikke op i. Så er jeg ved at være nået hen til hjørnet her. Det er faktisk, hvis man tænker, at det er et ravlernærm, så er det faktisk den her linje her, som er der, hvor man vil tage ind eller tage ud, alt efter man strikker op fra eller nedefra. Så det kan man sige, det er linjen på et ravlernærm. Men jeg fortsætter hen til spidsen. Og her skal jeg så have sat min markering. Markeringen her, det er markering B, som skal bruges til senere, når der skal strikkes videre på ydersiden af trekantbåndet. Så skal der tages ud på hver side af den her markering. Og det er for at fortsætte linjen her. Ravlernlinjen, eller hvad vi skal kalde den. Jeg fortsætter med at samle masker op hele vejen over, til jeg kommer til den næste skuldertrekant. Så har jeg fået samlet masker op på ydersiden af trekantbåndet på den ene side. Jeg har sat en markør her ud for markering C. Samlet masker op langs trekant nummer 5. Og her skal jeg så til at samle masker op til den nye skuldertrekant. Og jeg starter her på trekant nummer 6. Samler den første maske op. Og den skal jeg så lige markere. Det er markering E på diagrammet på side 8. Og så fortsætter jeg ellers med at samle masker op langs trekant nummer 6, indtil jeg kommer op i spidsen, ligesom på den anden skulder. Så er jeg kommet op i spidsen på trekant nummer 6. Jeg vil sige, at jeg har jo ikke på noget tidspunkt brudt garnet, mens jeg har samlet masker op på ydersiden. Hvis man synes, at de her masker de godt kan gå hen og blive lidt løse under strikningen frem og tilbage, så kan man bryde garnet her, inden man begynder at samle op på trekant nummer 6. Men for mit vedkommende, der er det okay her i højre side. Og når jeg så fortsætter herover, så kan jeg altid stramme over på den anden side. Men jeg fortsætter lige med de sidste 4 her. Sådan. Og så tager jeg så på det andet trekantbånd og fortsætter over på den anden side. Og her er det så, at jeg skal samle den første op og sætte en markering. Så tager jeg lige og samler 2 op og sætter markeringen bagefter. Og den skal så sidde her ind imellem, fordi der er det, jeg skal. Når jeg har samlet op hele vejen ned, så skal jeg flytte maskerne tilbage igen ind til her, hvor jeg har sat markeringen. Så samler jeg ellers op på den anden side. Så er jeg nået ned i bunden. Og det er så her, jeg skal have den sidste markering sat på. Nu er det så, at jeg skal til at strikke skuldertrekanten fra spidsen af, som er heroppe. Derfor skal jeg have alle maskerne flyttet tilbage, så begge mine strikkepinde de vender heroppe imod. Jeg har nu fået strikket alle masker med hele vejen rundt på ydersiden af trekantbåndene, både på for- og bagstykket. Og fået strikket mine 2 skuldertrekanter, den ene herover og den anden herover. Og jeg har mine markeringer sat på. Og så er det jo så nu, jeg skal tage stilling til, hvad der er for og hvad der er bag. I forhold til, hvordan det her garn, Vilcoloi Baby hedder det, at det kan man ikke sådan rigtig helt vide, hvordan farverne de forløber sig. Men jeg har fået det lavet sådan, at den er blevet mere lys på den ene side og mere mørk på den anden side. Så jeg vil have det her over det lyse som forstykket og det mørke som ryggen. Det jeg så skal gøre nu, det er, at jeg skal flytte maskerne rundt, så jeg kan komme til at starte
og slut ved markering S. Så jeg flytter de masker, jeg har her, dem flytter jeg over på den her pind, sådan så jeg kan komme til at strikke heroverfra. Og så kan jeg jo så fortsætte med opskriften på side 4, hvor det så er ærmekanten og kanten under bærestykket. Jeg håber, du kunne bruge forklaringen på skuldertrækanten, for jeg er godt klar over, det er den, der giver lidt udfordringer. Rigtig god fornøjelse.